Kør igen. Sådan. Ja, stærkt. Armene godt over hovedet. Kom lidt tilbage med numsen. Og skyd op. Ja, det er stærkt. Spænd op i maven. Godt med kraft i frem. Husk at bruge armene. Og stroppen skal hele tiden være spændt. Flot. Kom så. Pres det sidste helt ud. 12 samlet. Flot. Ja, det er godt arbejde. Kom så det sidste.